Vi skal 5 beregninger igen. De 5 beregninger, det er kontantrabat, så er det rente på en kassekreditt, så er det en notitionslån og et sædelån og et stående lån. Når vi kan de 5 beregninger, så kan vi de beregninger, der bliver til i forskellige låneformer. Vi vil starte med kontantrabat. De her eksempler i Ringborg, de ligger som en fil, hvor den hedder lån eksempler inde i markedet finansiering i en uge. Er det regnet ud? Nej, vi kan så stå ned undervejs i den her. Ja, beregningen skal nok stå med. Men jeg kan godt lide, ja, altså, før jeg slettede løsningerne, der printede jeg jo det her, så jeg kunne måske skrive dem ind igen, eller ja, men du ikke det, så det slet ikke har sådan, sådan I ikke behøver at skrive en hel masse. Men det der er vigtigt, det er, at I forstår formerne, I har mulighed for at skrive til, hvis I har lyst til det, eller har mulighed for at tage notater. Hvis man har en betalingsbetingelse, der hedder 10 dage minus 2% eller 30 dage netto. Hvad betyder det så? Maria? At hvis vi betaler inden for 10 dage, så får vi rabat. Ja. Og hvis vi betaler efter 30 dage, så betaler vi det fulde beløb. Så betaler det fulde beløb. Hvis man går ind og kigger, så vil jeg skrue det hele sammen til, at den rente, som jeg beregner ud fra den her beløb for rabat, det her med beløb efter rabat. Det der ophører jeg til 360 4 med kredittid, og så trækker jeg en fra. Jeg skal nok komme tilbage til, hvordan jeg kom frem til det der. Men så er det jo nemt, fordi beløbet før rabat, det er 100 kroner. Og det er 100 kroner, det er bare fordi, så er det så uendelig nemt at regne med procenter, når man tager 100 kroner. Beløbet efter rabat, jamen hvis jeg får 2% rabat, så er der 98 kroner tilbage, hvis det er 100 kroner. Det der skal jeg opløse til 360, det vil med kredittiden. Der kan de fleste så godt blive snydt, og så sige det 30 dage. Men det er det jo ikke, fordi jeg kan vente 10 dage med at betale nogle andre omstændigheder. Så enten betaler jeg i dag nummer 10 og får 2% rabat, eller også betaler jeg i dag nummer 30 og får 0% rabat. Så det er jo 20 dage, jeg har ikke for kredit. Så trækker jeg en frem. Og så kommer jeg frem til, at det der, det er 4,3,87%. Peter Lundgaard, han beregner det samme eksempel i bogen. Han gør det bare lidt mere rimeligt. Men det er fordi, han ikke kan den form der, tror jeg. Ja, du gør det med skidt. Det er rimelig godt. Men for reelt betyder det her, at jeg kan investere 98 kroner, ud at spare 100 kroner om 20 dage. Og der får jeg 43,9% rente. Jeg kan ikke udelukke, at en af jer har en kassekredit, hvor jeg får 50% af rente, og derfor synes det er dårligt.
Men de fleste af os synes, at det her det er rigtig godt. Hvis man bare kigger på det sådan, at jeg investerer beløbet efter rabat nu, for at spare beløbet før rabat om det antal dage, så vil det rimelig mindre vurdere, om renten den er god, eller renten den er dårlig. Synes jeg. Egentlig går vi bare ind og siger, at beløbet efter rabat det er lige med beløb før rabat gange med 1 plus renten i minus første. Det der kan jeg godt skrive pænere. Beløb efter rabat det bliver overhovedet. Beløb før rabat dividerer med 1 plus renten. Fordi når jeg sætter noget i minus første, så betyder det bare, at jeg dividerer med. Så langt, så godt. Men det er jo ikke den, der jeg godt kunne tænke mig at kende. Så for at gøre det, så ganger jeg den lige herover, og så siger jeg 1 plus r gange beløb efter rabat er lige med beløb før rabat. Og det kan vi jo så lave om til, at 1 plus r er lige med beløb før rabat dividerer med beløb efter rabat. Og så må jeg gerne trække 1 fra på begge sider. Så hvis jeg her anser minus 1, og her anser minus 1, så minus 1 plus 1, det går lige op. Så står det, at r er lige med beløb før rabat, dividerer med beløb efter rabat, minus 1. Så er r er der ikke så på mobilen her? Så er r lige med rente er 20 dages periode. Hvis nu jeg gerne vil have, at r år vil beregne, hvor mange 20-dages perioder har jeg så i løbet af et år? Ja, 360 divideret med 20. Men jeg kan også bare vælge at sige, at så er det 1 plus r i 360 divideret med 20 minus 1 for at få den ordentlige rente. Og det er til at stå der, det er jo virkelig det, jeg har regnet ud. Deroppe, fordi jeg så har taget 360 og divideret med 20 deroppe, og sat ud på parentesen 100 divideret med 98, så har jeg fået 1 plus r, og så har jeg trukket den ene fra bagefter. Så formlen er rimelig nem at udlede.
når man bare kigger på matematikken. Men det jeg bare gerne vil, det er, jeg vil gerne have en formel i min formsamling, som jeg bare kan bruge. Så derfor har jeg bare den der formel til at stå. Så når jeg skal beregne en kontantrabat, så sætter jeg den bare ind i den der formel med den samme. Så siger, det er sådan her, det gælder. Nej, det må hellere. Hvis nu jeg kigger på en kassekredit i stedet for, så med den her kassekredit, så ved jeg, at jeg vil gerne have et maksimum. På 100.000. Altså jeg går ned i banken og aftaler, at jeg kan trække op til 100.000 kroner i banken. Så skal jeg have en terminslængde. Jeg vælger, at hver kvartal skal der tilskrives rente på min kassekredit. Og beregnes rente på min kassekredit. Sådan er bankerne i virkeligheden. Der bliver beregnet rente per dag. Så det er ikke noget med, at bare jeg sørger for den sidste dag i kvartalet, så er jeg trukket som mig, og så slipper jeg billig rente. Desværre. Det vil være dejligt. Så har jeg en nummel med et årlig rente. Jeg skal kun give 4%. Det er en afspejling af, at jeg altid taler penge med min bankrådgiver herude. Så jeg slipper billigt. Til gengæld har han sagt, at jeg skal give en årlig provision. På 1% af det maksimale, jeg låner. Så skal jeg finde ud af, hvad er min udnyttelsesgrad. Der tager jeg det trukket. Det må så være gennemsnit. Det er med aftalt maksimum. Den vej er jeg nu. I gennemsnit så trækker jeg til 60.000 kroner på denne konto. Så er nogle gange skylder mindre, og nogle gange skylder mere. I gennemsnit til den her kvartal, skylder jeg 60.000. Så bliver min rente per termin nej, nu må jeg hellere bruge samme betegnelse. Min rente plus provision per termin nu skal jeg lige være nej, det er godt nok. Jeg har en rigtig tvåværk. De vil dele med udnyttelsesgrad. Eller bare uge.
min rente per termin, hvis jeg skal betale 4% per år, så betaler jeg 1% per termin. Fordi når det er nominelle renter, så dividerer jeg bare med 4. Dertil lægger jeg 0,25% i provision per termin, men dividerer med 60%. Så kommer jeg frem til, at min effektive terminsrente er 1,417% per kvartal. Hvis jeg før havde en 20-dagesrente, som jeg omdannede til årsrente, ved at sætte den i 18, så kan jeg gøre det samme her, og så sige, at jeg har en effektiv rente, en R, år, lige med 1 plus R, termin, opløftet i fjerde for de der 4 kvartaler, og så den ene trukket fejl hen. Den skulle jeg bare bruges til at få renten til at være et tal, hvor jeg også har hovedstolen med i. Så 1 plus 0,014117 i fjerde minus 1 er lige med 0,0578 eller 5,788%. I stedet for at stå 0,014, så vil Excel også acceptere, at jeg skriver 1,417%. Men ellers er det bare selv om til decimaltallet. Det er divideret med 100 og fjerne procenttallet. Er det billigt? Det kommer jo an på, hvor heldig man er i sin bank. Nogle vil synes, det er dyrt. Andre vil synes, det er billigt. Andre vil synes, det er meget billigt. Men det kommer an på, hvis ens forhandlingsstyrke over for banken, den er sådan, at man giver 2% på sin kassekredit, så virker det her dyrt. Når ens forhandlingsstyrke, den er sådan, at man giver 12%, så virker det meget billigt. Men vi kan bare konstatere, at det er det tal, vi kommer frem til med kassekredit. Så skal vi nemlig være vores sammenligning. Så ved jeg godt, at det er meget nemmere at skrive i Excel. Men jeg tror, det er meget nemmere at forstå, hvis jeg nedsætter hesten, når jeg skriver samtidig. Fordi så kan jeg godt tænke mig at kigge på et annuitetslån. Det betyder bare lige store ydelser. Det er det, der er afgørende. Jeg vil gerne låne 100.000 kroner. Så når nede i banken og siger, jeg kunne godt tænke mig at låne 100.000. Så siger min bankmand, det er også i orden. Så er der en termin, der hedder kvartal. Altså banketilskrivning 4 gange om året.
ydelsesbetaling 4 gange om året. Så siger han, at der er en nominel årlig rente 4%. Det er det samme som på kassekredit. Så for at undgå, at jeg får skrivekløben, så er der en løbetid. På 2 år. Og så siger han, så er der lidt omkostninger. Så den kurs, jeg får udbetalt, den er 95. Det betyder bare, at der er 5% i omkostninger eller kurstab. Så får jeg udbetalt et provenu. På 95.000. Hvis nu den der hedder H, og den der hedder K, så er det her lige H gange K divideret med 100. Men det er ikke dumt, hvis jeg skal bruge 100.000 kroner, at jeg så kun får 95.000. Og så kunne jeg låne 110.000, og så få udbetalt kurs 95 af 110.000. Eller jeg kunne være professionel, og så sige, at jeg tager 100.000, og så dividerer med 0,95, og så regner jeg ud præcis, hvor mange penge jeg skal låne, for at få 100.000 udbetalt. Så vil jeg sagtens lave et lån, hvor det provenu jeg får udbetalt, det er 100.000 kroner. Så hvis man skal lave lån med rigtig avanceret med en hel masse omkostninger, så man finde en rigtig lang formel for, hvordan man regner provenuet. Men det behøver vi ikke. Det er nok til os. Hvad koster sådan lidt? Hvis jeg skal tilbagebetale 100.000 kroner til min bank, se til over 2 år med 4 årlige perioder med 1% i rente per periode, hvad skal jeg så give i ydelse per periode? Så er vi jo helt i igennem investering. Fordi så siger vi, det er hovedstolen gange en alfa A med minus første med N og R. Og så er det 100.000 gange en alfa H, hvor der står 8 og 1% i minus første. Eller hvis jeg tester det på en omregner, eller på i Excel, så er det formlen ydelse, og så er N minus 8 i minus 1%. Present value eller nutidsværdi er lige med minus 100.000 kroner, og så er fremtidsværdi lige med 0, og så er P, M, T eller ydelse lige med 13.000 og 69 kroner og 3 øre. Det er jo så resultatet heroppe. Og hvis jeg glemmer at taste minus foran de 100.000, så kommer jeg til at stå minus 13.000. Det er faktisk også det rigtige. For det helt rigtige ved et lån vil jo være, at jeg får 100.000 ind på kontoen, når jeg låner pengene. Men jeg så til gengæld skal af med 13.000 kroner hver termin. Det ser bare så grimt ud at sige, at resultatet i en ydelse er minus 13.000, så bliver det som om jeg får 13.000 hver gang med ydelse. Så derfor så vil jeg helst til at slå sådan der.
Ja, jeg er renten så. Kom her. Ja, renten, det er den der, det er den nominelle rente. Men prøv at tænke mig at kende den effektive rente, så jeg kan sammenligne med det her. 2,18. Ja, det er jo til min sammen i hvert fald. 9,008. Ja. Enten sidder du gælder, eller også så har du jo fundet en god regning. Hvis du gælder, så gælder du rigtig godt. Så tager jeg valgmulighed 2. Der ligger sådan en regnearm julen, der rent faktisk kan regne julen. Men jeg kunne gå ind og gøre det, at jeg gik ind og sagde, at kursværdien, den er lige med min ydelse gange med en alfa hage med n og så r. Eller at 95.000 er lige med 13.000 og 69 kroner og 3 øre gange med en alfa hage med 8 terminer og så r. Den der alfa hage, den betyder, at jeg tager det beløb der, og så ganger med værdien af 1 krone i 8 terminer med en bestemt rente. Jeg kunne jo sige, at at det er også lige med 13.000 og 69,03 gange med 1 plus forkert 1 minus parentes 1 plus r minus 8 dividerer med r. Det vil ikke mere forstå det. Og hvor sidder den første, du beregner nu? Den bliver den effektive rente. Min konklusion er bare, at den der, den er lige med 2,180%. Og så bruger jeg formlen rente. Og der siger jeg, at nutidsværdi er lige med minus 95.000. Den var en prøve. PNT er lige med 13,69,03. N er lige med 8. Og fremtidsværdi er lige med 0. Så giver den det resultat der. Det her, det er jo den effektive kvartalsrente. Hvis man gerne vil have en effektiv årlig rente, så siger jeg, at store R er lige med 1 plus lille r
i fjerde minus 1. Altså den samme, som jeg brugte før, da jeg havde kastet. Så er det 1 plus 0,0218 0 4 minus 1 er lige med 0,09008 eller lige med 0,008%. Hvad vil vi helst betale? 9% i rente? Eller betale 5,7% i rente? Eller 5,8% i rente? Altså, det ville være dumt at tage det her lån, hvis vi på kassekreditten kan låne den til 5,8%. Så vil vi bare trække penge på kassekreditten i stedet for. Men det der er forskellen på det her lån, det er jo, at når jeg låner 100.000 for at kunne udbetale 25.000, jeg har 5.000 kroner i omkostning. Kender I de rentefrie lån? Og nu vil jeg gå ind i Elgiganten og køber en ny fryser. Hvis man er fra Nordjylland, så køber man en på 600 liter. Hvis man er fra resten af landet, så køber man en på 80 liter. Og som journalisten fra TV2 Nord han viste, så kan man knap nok stå i den med 80 liter. Kunne man selv finde på at stå i sin fryser. Når man køber sådan en fryser, så får man en rentefri konto. Der er dog et oprettelseskigebyr på 500 kroner. Hvis man køber en fryser til 2.000 kroner og giver 500 kroner i oprettelseskigebyr, så bliver det rigtig dyrt i effektiv rente. Finden er bare, at renter er fradragsberettige. Oprettelsesgebyr er ikke fradragsberettige. Så det er smartere at give rente af sit lån, i stedet for at give oprettelsegebyr. Men det er sådan nogle ting, som man ikke har lært folk med. Fordi folk kan simpelthen gennemskue det. Men det er man ved det for. Hvordan udvikler sådan en lån sig i? Jeg har foreslået, at det er en lille stor ordentlig ydelse. Og jeg har beregnet, at ydelsen den er 13.069 kroner. Så vil jeg også sådan en her, termin. Restgæld primo. Ydelse. Rente. Og så afdrag. I termin nummer 1 starter jeg med at skrive 100.000 kroner. Min ydelse, den har jeg beregnet, at den er 13.000 og 69 kroner og 3 øre. Hvor meget skal jeg betale i rente? 1% per kvartal. 1% af 100.000. Det bliver klart i hovedet. 1.000 kroner. Hvis nu jeg giver 13.069 kroner i alt, og 1.000 kroner af dem er rente, så må 12.000 og 69 kroner og 3 øre være afdrag. Hvis jeg ved kvartalets begyndelse skyldes 100.000 væk, og så er jeg afdrag 12.000 og 69 kroner og 3 øre, så må jeg skylde 87.930 kroner og 97 øre ved begyndelsen af kvartal nummer 2. Jeg skal stadigvæk give 13.069 kroner
og 3 øre i ydelse. Fordi annuitetslånet betyder jo bare, at jeg kan lige stå ydelser hver eneste gang. Hvor meget skal jeg give rente, hvis jeg kun skylder 87.930 kroner, og jeg skal give 1% i rente? Det må jo være 879 kroner og 31 øre. Så må mit afdrag være op på, at det er 12.189 kroner og 72 øre. For hvis jeg giver det samme ydelse, og jeg betaler mindre i rente, så må jeg betale mere i afdrag. Hvis jeg skyldes 87.930 kroner, og jeg betaler 12.182 kroner, så skylder jeg kun 75.741 kroner og 25 øre. Det er fortsætter bare hele vejen ned. Men renten, den må så være ned på 7,41. Og så må mit afdrag være steget til 12.311 kroner og 62 øre. Så hver gang renten den falder, så stiger afdraget for at bibeholde den samme ydelse. Ved begyndelsen af 4. kvartal, den må så betyde, at så skylder jeg kun 63.429 kroner og 63 øre. Ydelsen er stadig den samme, men så er det 634 kroner og 30 øre, og dermed 12.434 kroner og 73 øre. Ved begyndelsen af termin nummer 5, så må jeg jo så kun skylde 50.994 kroner og 90 øre. Så giver jeg 509 kroner og 95 øre i rente. Og så må mit afdrag blive 12.559 kroner og 8 øre. Ved begyndelsen af termin nummer 6 skylder jeg så 38.435 kroner og 82 øre. Så betaler jeg 384 kroner og 36 øre i renter, og så må mit afdrag blive på 12.684 kroner og 67 øre. I begynder godt at kunne se, hvorfor det er rigtig smart, at vi opfatter regnark. Prøv at tænke, de fleste lån, som man optager til boliger, de er 30-årige med 4 terminer per år, så er det 120 terminer, vi skal regne hjemme. Ved begyndelsen af 7. termin, 25.751 kroner og 15 øre, så betaler jeg 257 kroner og 51 øre i rente og 12.811 kroner og 52 øre i rente. Så ved begyndelsen af termin nummer 8, så skylder jeg 12.939 kroner og 63 øre. Så betaler jeg 129 kroner og 40 øre i rente. Og så har man 129. Det er mig, der skal undskyld. Ja.
Og så må jeg betale 12.939 kroner og 63 øre i afdrag. Og så hvis jeg regnede terminnummer ud, så stod der 0 der. Men hver eneste termin betaler jeg 13.000 og 69 øre og 3 øre. 15 er selvfølgelig, at renten den er fradragsbørende. Det er afdrag ikke. Så derfor så er vi nødt til at holde øje med termin for termin, hvor meget vi betaler i rente. Så vi kan trække det fra i skat. Hvor mange af jer sidder og regner det ud derovre, når I laver selvangivelse? Det ser godt, der er nogen, der gør det. Jeg bruger det bare også. De 30 kroner her. Kan man stå til banken? Jeg stod ikke på min bank. Har du nogensinde fanget en forkert? Nej, men jeg har også kun kontrolleret i nogle 30 år, så det er ikke altid, at det er jo kommet. Det er en statistik. Ja. Det er statistik, altså. Fejlen skal nok komme på et tidspunkt. En af mine kolleger tilbage i skat, han var ude og revidere en bank, en kæmpe stor bank, og sidder og kigger på deres beregning, og så siger han så, hvorfor giver de 350 der? Det ved jeg ikke, siger han, der sidder på den anden side af bordet. Så kalder de på en af programmørerne, spørger der, hvorfor giver de 350? Så siger programmøren, der står i det notat, at der er 360 dage i et år. Nej, siger begge de to forskellige lokale. Der er 360 dage i et år. Ej, siger programmøren, der er 365, men vi har vedtaget, at der er 360. Nej, siger de begge to, der er 360. Nå, siger programmøren, så skal vi lige have rettet noget. Det er jo ikke ret mange penge hver kunde at blive snydt for. Men samlet set, så laver han en forhøjelse på en 400-500 millioner kroner. Hvis man så bare dividerer det ud på, hvor mange mennesker vi er, så er det en 8-10 kroner hver af os, skulle det beskattes af mere. Og så var så bankernes EDB-central, de valgte at sige, det er vores fejl, det der. Den skat, den betaler vi, fordi det kan ikke komme kunderne til last. Men det er bare, altså, det er jo små marginaler, der skal til, før det giver noget. Men hvis der er en fejl i deres programmering, så giver det også rigtig, rigtig mange penge. Der er en mand, der har kørt en sag mod staten, fordi hans pension var forkert beregnet. Og han døde, inden den var færdig i Højesteret. Og Højesteret gav ham medhold, at han skulle have 121 kroner mere om året i de sidste 10 år, eller sådan noget. Men så det er et fuldstændig latterligt beløb at køre retssag for. Det koster så den danske stat en milliard, fordi alle de andre pensionister skulle også lige have et tilsvarende beløb. Så derfor, altså, fejlene er der, hvis man gennemgår systemet tilstrækkeligt nidkært. Men der er ikke nogen af os, der sidder og gennemgår så nidkært, at vi finder mange af de der fejl. Heldigvis. Jamen, der er lige, hvis man optager lån sådan lidt for året, eller sådan noget, så kommer man ikke op på en forskudsopgørelse. Nej, det kommer ikke med en forskudsopgørelse. Så ind og opdatere. Ej, så får man bare penge tilbage. Så er man vinde. Ja, altså, det gør man jo. Gå ind og forregne med mig, så vi så betale de andre. Men der er nogen, der så vælger at sige, så støtter vi på den husstand, vi får fra banken. Altså, når man optager et lån, så får man jo for de næste 30 år, kvartal for kvartal eller måned for måned, husstand, hvor meget skal det give muligt, hvor meget skal det give afdrag, hvor meget skal det give rente. Det er mange penge. Det har gjort en ende med det. Og grunden til det var en det var, at jeg havde beregnet en effektiv rente allerede inden jeg begyndte at lave det der. Har du en smartphone? Med renten? Der skal man se ud for at lave den der beregning, hvis ikke den er så matematik der. Eller det var en del af det. Alt det, jeg skrev på de to første tavler,
Det er formlen for at tage stilling. Hvis nu man bruger det regneark, der ligger under investeringen, der hedder rente 2013, og bruger fanden, der hedder annuitetslån, så taster man de oplysninger, altså 100.000 kroner kvartal, og det er 4%. Når man så har tastet dem, så står renten beregnet. Og så er matematikken faktisk forklaret sådan helt i hvert fald nedad. Sådan at det behøver ikke være matematikken, der står der. Men ellers så, ja faktisk, ved annuitetslån findes der en matematisk formel for et hvilket som helst tal, I kunne tænke jer at beregne, hvor I bare kan sige, jamen, hvad er det, I vil have, så kan I få formlen, og så skal man bare indsætte de forskellige faktorer. Fordi i annuitetslån er der ingenting, man behøver at lave tallister for at kunne beregne. Det kommer der i serielån. Så i serielån kan der nogle tilnærmede formler, som giver nogle meget, meget små marginaler. Men den nemme måde er i virkeligheden at lave det som tabel og mit serielån. Fordi hvis nu vi kigger på et serielån, så er det lige stor afdrag. Jeg tager en hovedslån på 100.000 kroner, bare for at være kedelig. En termintillæg. På et kvartal. En mulig rente på 4%. I en løbetid på 2 år. I en kurs på 95. Og hvis jeg kalder den kurs, så kan vi hjælpe regnen til provenu. På hovedskolen, der har vi en kurs i her 100. Altså, mere eller mindre det samme, som jeg havde før. Det er jo meningen af det. Annuitetslånet, det er fuldstændig ligegyldigt, hvor mange terminer jeg har, så kan jeg bare bruge formler til at regne det igennem. Så kan man sagtens lave 30-årigt annuitetslån. En af de første gange jeg underviste, så tog jeg bare 30-årigt lån, og så sendte opgaver ud på formlen, så jeg lige skal regne for 30-årigt lån. Det fortrød jeg, at jeg skulle lave en tabel med 120 terminer på tavlen for at regne den effektive rente ud nu. Så nu laver jeg altid kun 2 år. Vi skal bruge en termin, vi skal bruge en restdel. Og nu, vi skal bruge et afdrag. En rente. Og en ydelse. Jeg starter lige med at sætte en 0 ind. Af beregningstekniske årsager. Ved begyndelsen af termin nummer 1, der skylder jeg 100.000. Jeg har et afdrag på 12.500.
Fordi herovre kan jeg nemlig nemt lave en lille virkeform, der siger afdrag. Det er din hovedstol. I den ene er lige 100.000. I den 8. Og jeg betaler lige store afdrag, og jeg betaler ud gangen. Så betaler jeg ganske 12.500 afdrag hver gang. I første gang er det så også nemt, fordi renten 1% af 100.000 er 1.000 kroner. Det må jo være 13.500 kroner. Så skylder jeg kun 87.500 kroner. Jeg betaler 12.500 i afdrag, men jeg skal give rente med 1% af de 87.500, eller 875 kroner. Så må det være 13.375. Så skylder jeg kun 75.000. Jeg afdrager stadigvæk 12.500. 1% af 75.000. Det må være 750 kroner. Så må det være 13.250 kroner, jeg betaler i ydelse. Så har jeg 62.500 i restgæld. Jeg afdrager 12.500. Jeg skal betale 1% af 62.500, det må være 625 kroner. Og så må det være 13.125 kroner, jeg betaler i huset. I begyndelsen af termin nummer 5, så har jeg betalt halvdelen af lånet tilbage, så skylder jeg kun 50.000. Jeg skal betale 12.500 i afdrag, og 1% af 50.000 eller 500 kroner i rente, så må det være 13.000 lige ud, jeg skal betale. Ved begyndelsen af termin nummer 6, så skylder jeg 37.500, 12.500 i afdrag, 375 kroner i rente, 1% af 37.500, og så må det være 12.875 kroner i ydelse. Ved begyndelsen af termin nummer 8, der skylder jeg 25.000. Nej, 7, undskyld. 12.500 i afdrag, 250 kroner i rente, eller 12.750 kroner i ydelse. Og ved begyndelsen af termin nummer 8 skylder jeg 12.500. Den betaler jeg i afdrag. Og så giver jeg 125 kroner i rente. Og så giver jeg 12.625 kroner. Hvor meget giver jeg så i rente per termin? Jeg ved jo, at 95.000 kroner, det er lige med 13.500 gange med 1 plus, lille r minus første, plus 13.375 gange med 1 plus lille r minus anden, plus 13.250 gange med 1 plus lille r
minus tredje plus 13.125 kroner gange med 1 plus lille r minus fjerde plus 13.000 kroner gange med 1 plus lille r minus femte plus 12.875 gange med 1 plus lille r minus 6 plus 12.750 kroner gange med 1 plus lille r minus 7 plus 12.625 kroner gange 1 plus lille r minus 8. Hvordan er nu, vi løser en 8. grads linje? Ikke selv. Okay. Så tager vi det, skriver minus 95.000 der, og så skriver vi i a, og så markerer den blok som værdier 2,93%, eller hvis det skal være med 3 betydende cifre, 2,19%. Hvis nu renten den er per kvartal. Hvad er den hele årlige effektive rente så? Så må det være 1 plus 2,19% i fjerde minus 1 er lige med 9,07%. for annuitetslån, 9,07% for serielån og 5,88% for kassekredit. Indtil videre kan vi ikke lide kassekredit. Hvis nu man ikke har Excel, man kun har en lommeregner, hvad gør man så her? Med sin computer. Man kan tage alle tallene. Nej, 8-tal, det går rimelig hurtigt med at taste dem ind. Og hvis man har en af de der arrangerer, så sætter man den her, og så siger man solve for jer, og så siger det nogle tryllerulle ryger, og så kommer man frem til resultatet. Altså, det var 5 millisekunder, så der er ikke nogen ben i det. Men hvad så, hvis jeg var led, og så havde det til skriftligt eksakt en dag, den der med 120 terminer, med forskellige beløb, hvor man skulle sidde og taste dem alle sammen, så ville man ikke synes, jeg var sød længere, hvis man synes, det er i forvejen. Så meget tid har vi ikke set til eksamen. Så meget tid har vi ikke set til eksamen. Jeg tror, vi er inde med 20 terminer. Men dengang der gik 4 timer, nu tror vi, at det er ikke kun. Så der har jeg også en halv time. Der er lige sagtens nu at tage sig ind det. Prøv at tænke, hvis man tager sådan en gruppe med 4, der vælger gruppeeksamen, så er de jo rent faktisk inde i 2 timer, så kan de jo sagtens nå at tage sådan en igennem og forklare, hvordan de gør det. Er det bare fordi, du har fået lov til at undervise i 2 semester, så får du lov til at få så lang tid til eksamen her? Nej, det er fordi, I har 15 ECTS. Så det skal være 3 gange så lang tid som Vinds sagde. Nej, det skal være 3 gange så svært som Vinds. Der har ikke mødt nogen endnu, der ikke vil tage erhvervsøkonomi 2, men har mødt mange, der ikke vil tage dataanalyse 2, og jeg har aldrig forstået, hvorfor.
Et stående lån. Ingen afvejs. Kodestående. Og så lige man mærke, at det er 100.000. Så mindslængde. Kvartal. Nominelt over en rente. i en løbetid. 2 år og en kurs på 95. Og hvis den er H, og den er K, så har vi et provenu. Der er lige med H, gange K, de bliver 100. 95.000. Hvor meget skal vi tage rente? Bare for at være mærkeligt, så kan jeg lige ramme den i her. Og man gør det sådan, fordi min datter, hun kom og spurgte mig en dag, hvornår er renten i, og hvornår den er. Så besluttede man bare for, at når jeg skulle vise noget, så skulle den nominelle rente, de skulle være i, og effektive renter, de skulle være er. Lige så det er rimelig nemt at huske. Men ellers, så de der træls forfattere, de bruger bare i og er i flæng, fordi i er engelsk interest, og er dansk rente. Hvis man skal bare have et system i det, så kan man bruge det på den måde, man siger, at når det er nominelle renter, så er det i, og når det er effektive renter, så er det er. Og det forsøger jeg at leve efter. Men jeg er ikke sikker på, at jeg husker det altid. Hvis man har den, kan jeg så beregne min effektive rente? Fordi jeg havde før en formel, der sagde, at K er lige med ydelse gange en alfa H, N og R. Og så det eneste, der mangler, det er, at når jeg er færdig her, så har jeg ikke afdraget noget som helst. Så skal jeg lægge min hovedstol til, og så tilbage diskontere den med 1 plus R minus indtil. Altså, hvor mange af jer vil være med til at få 1 million eller 100.000 kroner af mig i dag? Nu er jeg tilbage i dag, om 2 år, som præcis 100.000 kroner. Dengang man fik penge for at skyde penge, dengang man fik penge for at skyde penge ind i banken, der ville alle jo være med. Men i dag, hvor man ikke har penge for at skyde dem ind, så skal vi bare finde dem for mig. Så er det jo noget andet. Men 100.000 kroner om 2 år, det er jo ikke det samme som 100.000 kroner i dag. Vi vil hellere have 100.000 kroner i dag, for så kan vi sætte dem i banken, og så forandre det. Derfor så tilbage diskuterer vi de der 100.000. Men så står der her, at 95.000 er lige med 1.000 gange med den her alfa A med 8 og lige meget R plus 100.000 kroner gange 1 plus R minus 8.
lige med 1,673%. Og det må jo igen være en bremseformel, jeg bruger, hvor jeg har en multisværdi, der er lige med minus 95.000. Så har jeg en PMT, eller en ydelse, der er lige med 1.000 kroner, en fremtidsværdi, der er lige med 100.000 kroner, og en N, der er lige med 8. Og når jeg taster det, så får jeg de der 1,673% per kvartal. Så kan jeg oversætte den, og så sige, så er store R lige med 1 plus lille r i n til minus 1, eller lige med 1 plus 1,673% i fjerde minus 1 er lige med 6,862%. Det er fordi, jeg har kvartals ydelse. Stående lån koster 6,86%. Serielån koster 9,07%. Og annuitetslån koster 9,01%. Og kassekreditten med de samme betingelser, den kostede 5,88%. Så det er stadigvæk kassekreditten, vi vil foretrække, men prioritet nummer 2 er det stående lån. Prioritet, og det er meget billigere end serielån, og det er stadigvæk meget billigere end annuitetslån, der er lidt billigere end serielån. Hvorfor? Hvordan kom du frem til, at det var de 60% under kassekreditten? Fordi hvis det ikke havde været 60%, så havde det ikke givet et andet resultat. Jeg har kridt på fingeren, så jeg tør ikke slikke på dem. Men sådan her. Nej, jeg har selvfølgelig lavet en grundig dataanalyse, og så har jeg kigget på, hvor meget træk jeg i sidste kvartal, og forrige kvartal, og kvartalet før det. Og så har jeg tænkt mig grundigt om, og spurgt min kone, har jeg tænkt mig at ændre praksis? Og hvis jeg ikke har det, så vil jeg stadigvæk have et træk på 60%. En udvidelsesgrad på 60% på min kassekredit. Og det er jo det, jeg er nødt til at gøre. Jeg er nødt til at kigge på, jamen, hvor meget forventer jeg at have. Og hvis det, jeg havde sidste gang, og forrige gang, og gangen før, det er den samme praksis, som jeg vil have i det næste kvartal, så må man sige, så forventer jeg også at have 60%. Men det er jo det, der gør sådan en kassekredit fuldstændig uforregnelig. Det er bare med penge, vi kan ikke stå med det 100%. Men hvis du støtter at optage et nyt lån til det, altså til noget, jamen, eller have en ny kassekredit, så kan du ikke, så ved du ikke, hvad det er, du... Nej. Og derfor så, hvis jeg skulle optage en kassekredit, og jeg kommer ned i en bank, og han siger, så vil jeg have en provision. Så vil jeg sige, det har jeg da alligevel aldrig hørt om før. Det er du nødt til at forklare mig, hvad det er for noget. Og så vil han opgive, og så siger han, okay, så tager vi uden provision. En provision bliver brugt, når det er kæmpe store kreditter. Og provisionen bliver brugt for at forhindre mig i at komme ned og bede om en kassekredit på 1 milliard. Fordi banken skal på et hvilket tidspunkt være solvent i forhold til at kunne give mig den milliard. Og derfor så har banken interesse i at begrænse min kredit. Og hvis det er kæmpe store kreditter, hvor de synes, at her er vi nødt til at have en præmie, fordi vi ikke kan låne ud til andre, så beder de om at få den her provision. Men 90% af alle de kassekreditter, der er, og 99% af alle private kassekreditter, er uden provision. Og så er det jo nemt nok. Men der er stadig nogle virksomheder, hvor det er så store udsving, at de har nogle kæmpe store kassekreditter. Og så beder banken om at få en eller anden betaling for det. Kan man have en kassekredit på 1 million?
Jamen, kan man som privatperson have en kassekredit på 1 million? Ja. Og så er det afhængigt af, hvordan man låner. Hvis nu jeg tog at afdrage alt på min lejlighed i miljøkredit, så det lån, jeg har haft som realkreditlån, det ville jeg helt automatisk kunne få som en kassekredit, som en boligkredit. Og så ville jeg kunne gå ind og så trække en gang til, hvis jeg skulle lave en renovering eller et eller andet. Og så ville jeg i princippet have en kassekredit på 1 million kroner. Det ville jo være godt, måske. Ja, man kan også komme til at tænke, at positionen er, hvis det nu er en byggelån, ja. Og man ikke har opfyldt byggelån, hvor vil du gå for den her? Hvor vil du putte dem hen? Så har du lavet resultatopgørelsen, og kan de stå med under balance? Det er en skide eller afskid. Der er ikke nogen ressourcested. Hvis der er ressourcested, så bliver det lige luk høren. Jeg vil uden blusel tage dem med i byggeriet og sætte dem ind i balancen. Men det er fordi, vi har en... Hvis nogen af jer har læst aviser herinde over den seneste måned, så vil vi i Frederikshavn Kommune, der har vi en ekstremt belastet regnskab. Vi har simpelthen ikke råd til at have udgifter. Så vi kan lægge noget ind under balancen som en fremtidig gæld, i stedet for at tage det som en udgift. Nu så gør vi det. Men det er fusk, altså. Det er jo ikke reelt at gå ind og gøre det. Men det er jo bare at argumentere for det her. Jamen det her, det er jo en del af byggeriet, og jeg kan jo ikke gøre for, at byggeriet ikke er afsluttet. Men grunden til byggeriet ikke er afsluttet, det er fordi vi ved godt, at det er for dyrt at afslutte det, fordi så er det for mange ting, der skal føres over resultatopgørelse. Altså, så bliver argumentationen sig selv i halen. Det reelle vil være at sige, at hvis byggeriet reelt er afsluttet, så går man ind og så siger man, så når man så over resultatopgørelsen, så bliver det udgiftsført med det samme. Men man er nødt til at snakke sig frem med sine reviser til, hvad man kan komme frem til. Er nogen af der er i Grækenland nogensinde? Ja. De er aldrig færdige med deres byggerier. Nej, i Grækenland bliver man aldrig nogensinde færdig med at bygge, fordi man først skal betale ejendomsskat den dag byggeriet er færdigt. Så sørger man for, at nogle stundstjerner eller en, der stikker op af toppen af bygningen, og siger så, jamen jeg havde faktisk planlagt, at der skulle en 3. etage på. Jeg er bare ikke lige kommet til bygningen. Det er 30 år siden du sidst byggede. Ja, men jeg tænker også stadig over, hvordan den skal se ud. Og det er da smart, så længe det går. Men det var altså et regnskab, der skal være retvisende, og så skal man også forsøge at vise det rigtigt. Det er vores, altså et kommunalt regnskab, det behøver nødvendigvis at være retvisende, det skal bare være rigtigt. Og det er en nuanceforskel. Ja. Nogle af jer har været ude at købe et eller andet på kredit i det projekt, I nu får. Og det har svært ved at forestille mig, at I lige har været. Så er det med kontantrabat, altså så er det være søgt at begynde at inddrage i eksamen. Men hvis I har lyst til at forklare den til eksamen, så er det helt i orden at forklare den. Kassekreditten. Det er så søgt et tilfælde, at man har den her produktion, så det. Jeg vil ikke begynde at inddrage den i jeres eksamination, men hvis I synes, det er sjovt at begynde på det, eller hvis censor han synes, at det kunne være sjovt at spørge efter det, så vil jeg benægte, at I nogensinde har hørt om det, men det er en anden detalje, inden man klarer det godt, så vil jeg sige, at yes, der var en erfaring, alt godt. Så det der er relevant, det er de 3 lån. De 3 lån, det der er relevant med den her, hvis nu vi kigger, så den reelle måde at tegne det lån på, det vil være, at så har man fået en indbetaling. Og så har vi i den næste 8 perioder, hvis der nu er 8 der, den lyse, og så prøver vi der. Men det er ikke sådan, vi plejer at tegne det. Den måde, vi plejer at tegne det er, at vi udlader den her promille, og så tegner vi i stedet for
betaler lidt i rente, nej, passer ikke. Meget i rente, og lidt i afdrag til begyndende, så betaler vi mere i afdrag og mindre i rente, og til sidst så betaler vi lidt i rente og meget i afdrag. Og så er det her annuitetslån. Hvad er ulempen ved det? Rentefradrag. Så hvis nu jeg går ind og kigger på den her, så har vi før skat en konstant ydelse, men efter skat en stigende ydelse. Betyder det nu, hvis nu man køber et hus, og man starter med at have et kæmpe stort rentefradrag, så 120 terminer senere, 30 år senere, så håber man virkelig, at man er steget tilstrækkeligt meget i løn, til at man både kan betale skatten, og så stadig får råd til med. Fordi ellers har man et problem. Men det problem løser de fleste ved, så går man bare ud og omlægger lånet, og så kan man stadig godt klare det. Men det at have en stigende ydelse, lægger bare en pres, at man også nødt til at have en stigende indtægt. Så derfor kan man sige, at det der annuitetslån kan godt være farligt, hvis man kigger i en lille økonomi. Man kigger i en stor økonomi, så er der så mange andre skatteforhold, som spiller ind, så behøver man måske ikke at tage sig så meget af det. Så tager sædlånet. Så har vi et afdrag og en rente. Et afdrag og en mindre rente. Og et afdrag og en mindre rente. Det vil før skat have en ydelse, hvis det sådan derude. Og så vil vi have en efterskatteydelse. Der ikke falder helt så meget, men den falder stadigvæk. I 1985, 87, da man indførte kartoffelkuren, der en af de ting, man gjorde, det var, man sagde, at man måtte lov til at have rene annuitetslån, man skal lave mixlån. Så kan man lave en lån, der efter skat giver en konstant ydelse i alle 30 år. Og så behøver folk ikke selv at tænke, så har vi tænkt for dem og sikre dem mod, at de skal have en stigende ydelse. De findes stadig på markedet. Tanken er jo sådan set god nok, hvis man er formynderisk. Så har vi endelig bestående lån. Der har vi nogle små knolde. Der er alle sammen lige i højre selvfølgelig. Og jeg tager rente i. Og så har vi henne i periode 8. En af samme størrelse, der står rente i. Og så er et stort, der står afdrag i. Hvor afdrag det er lige med hele hovedstolen. Det her, det her, den laveste rente. Altid. Hvis alt andet er lige. Men hvis nu I skal låne meget penge, vil I så både tage risikoen for, at jeg kan have alle penge tilbage om 8 terminer, og så acceptere at få en lavere rente.
Nej, det vil de ikke. Så derfor kan de bare kræve en højere rente som udgangspunkt. Så når man optager et stående lån, man kigger i kurslisten efter de stående lån, så har de en højere rente end en tilsvarende annuitetslån. Og det er jo det, der gør, at det balancerer alligevel. At den højere risiko i det her, det er også betalt med en højere rente. Men hvis alt andet er lige, vil vi som virksomhed altid foretrække det her. Dengang IT-boblen den brist i 2001, der var en svensk virksomhed. Den der svensk virksomhed, de havde behov for nogle penge. Så de lånte 1 milliard svenske kroner. Og det var også senere. Vi sad hvert kvartal og læste deres regnskab med stor interesse, fordi de jo egentlig også konkurrenter. Og tænkte over, hvor i alverden har de tænkt sig at skaffe 1 milliard? Og 3 uger før milliarden den skulle betales, der kom der en børsmeddelelse, at de jo blev overtaget af en amerikansk konkurrent. Fordi de havde penge. Den her, i et normalt budgetteringsflow, i et normalt cashflow, likviditetsflow i virksomheden, så vil jo begynde at lægge 1 milliard til siden til at betale lånet. Men man skal jo bare være sikker på, at der hele tiden flyder penge nok ind, til man er sikker på at kunne betale regningen på det tidspunkt, hvor den kommer. Så hvis man er usikker på det her, så spiller man jo chancespil ved at gøre det der. Altså, min gamle mor, hun ville jo altid sige, at det der var mest sikkert, det var at optage et serielån. Hvor man afdrager lige meget af termin, så man er sikker på, at man kommer af med sine penge. Og hvis jeg startede, så startede at man kommer ind med 13.875 kroner. Det var 13.500 kroner. Hvor jeg i annuitetslånet kommer ind med 13.059 kroner. Så jeg starter med at give en højere ydelse end det her, end jeg gør i annuitetslånet. Meget højere ydelse end herover. Men til gengæld, så har jeg både livrende og sikker på at sikre mig, at jeg betaler en vis sit. Det er tryghed. Det er den beregning. Og det herovre, det er billigt. Hvad vil jeg? Det kommer an på risikoprofil. Men, altså, hvis man nu har sådan et stående lån, så bliver man jo næsten nødt til ligesom at spare op til at betale den der, fordi man har jo formentlig brugt den der milliard kroner, man har fået ud, for ellers var der ikke nogen grund til at låne det. Men så har man vel sparet op undervejs. Ja, hvad tror jeg får indsigt, at man sparer op af? Altså, mit problem er jo, jeg har købt en lejlighed til 1,2 millioner. Dengang jeg købte den, der var oliepriserne på toppen. Jeg synes, det var helt fantastisk. De var steget 10 år i træk, så jeg tænkte, jeg må også med på bølgen. Jeg tænkte ikke tanken, at de kunne begynde at falde igen. Det gjorde de så. Nu er det så 5 år siden, 4 år siden, det ved jeg ikke, hvor lang tid det er siden, jeg købte. Og nu skal jeg så have vurderet første gang efter 5 år, om jeg stadig er kreditværdig til at låne 1,2 millioner kroner. Lejligheden, den er nu 1 million værd, skal vi sige. Så når jeg kommer ind til min gode ven Anna, som heldigvis er flyttet, så jeg ved ikke, hvad min gode ven hedder, eller hun hedder måske, så skal jeg argumentere for, at jeg stadig er kreditværdig med den lejlighed til at låne 1,2 millioner. Udgangspunktet vil være, at min bankrådgiver bare siger til mig, men du er også i orden, du vil gerne have lov til at låne 80%, men er 1 million nu. Så du starter bare lige med at finde 400.000 kroner, som du lige lægger kontant på bordet. Så vil jeg kigge på det, og sige, lige når jeg egentlig har 400.000 i lommen. Og så jeg ikke gør det, hvad gør vi så? Vil de sende min lejlighed, så skulle jeg stadig 400.000. Men det der gør det er, hvis jeg nu finder på at sælge den lejlighed, og flytte til Jørgen for eksempel, så vil jeg have et kæmpe stort problem. Fordi jeg kan godt sælge den for 1 million, men jeg skal betale 1,2 millioner kroner tilbage. Og hvis banken, altså nogle af de der luksusfælden, bolig til helsen, altså alle de der mærkelige programmer, så kommer de til, at banken vil ikke lade mig sælge den. Altså, er der nogen, som hører sådan nogle prøve? Hvis man kun kan sælge for 1 million kroner, så kan banken bare sidde og sige, at du skal have 1,2 millioner kroner, før du har lov til at sælge. Banken kan også sidde og sige, at vi vil have vores penge.
og så må du ud og skaffe de penge. En bank må jo ikke få 100 selv. Men det der er jo problemet er, hvis de gode lejligheder har købt for det her, er faldet i værdi. Hvis lejligheden bare stiger til 2 millioner kroner, så er det jo fuldstændig ligegyldigt. Det er sådan det mest kyniske, jeg nogensinde har hørt om. Hun snød i skat, så det stod efter hende som studerende. Så blev hun taget. Det var ingen til billede for hende. Så spørger han efter. Vi vidste ikke, det kunne galt. Jo, siger hun. Det vidste jeg godt, at det kunne galt. Men hvorfor gjorde hun det så? Det var fordi, jeg på SU, jeg havde behov for pengene. Og jeg vidste, at når jeg var færdig med at studere, så ville jeg få et vælgende job, og så havde jeg råd til at betale skatten og bølgen. Og så var der 20% chance for, at jeg undgik det opdage. Koldt og kynisk. Men den her, altså det er en kold og kynisk kalkulation på, at det jeg har købt for pengene, det altid kan betale. Og hvis min lejlighed den bare altid er 1,2 millioner kroner værd, så er det ikke et problem, at have stående lån. Men hvis du har brugt den til en maskine, som taber i værdi, så skal du jo sikre dig, at den indtjening, du har, du så har lagt til side af den indtjening for at kunne betale. Ja. Og den indtjening, du så må lægge til side for at kunne betale, hvis man mener, du skal tage et nyt lån, den må vel give noget rente. Ja. Som så kan modregnes i de renteudgifter, så det giver et bedre resultat end den renten på det stående lån. Det siger min mor også, jeg altid skal. Men hvis jeg har et eller andet resultat om 5 år, så skal jeg tage en femtedel af det, jeg skal betale om 5 år, og så komme ned i sparegrisen hver eneste år. Så når jeg kommer til om 5 år, så kan jeg slagte sparegrisen, og så har jeg pengene. Det siger hun, det er altid en god idé at gøre det. I dårlige år, så skal man stadig huske at lægge til side til endnu dårlige år. Altså, en god huskeregel til. Men hvis man skal overleve som virksomhed, så bliver man jo nødt til at gøre det, altså, fordi du kan jo ikke have sådan et lån. Altså. Virksomheden Danmark. Dengang den nuværende regering kom til, og det er ikke fordi, hvis Lars Løkke han var kommet til i stedet for, så er han kommet med præcis det samme, udsagn. Så derfor så det er ikke, det politisk betinget overhovedet. Men dengang de kommer til, så siger de, vi får et opsving i løbet af det næste år, så vi får en højkonjunktur, så vi kan love det, og vi kan love det, og vi kan love det. Højkonjunkturen, den er ikke kommet endnu. Når højkonjunkturen, den er ikke kommet endnu, så mangler vi finansiering til alle de ting, som vi har lovet. Altså, når jeg sidder i min virksomhed, så siger jeg, det går godt nok dårligt lige nu. Men hvis jeg bare investerer, så kan jeg investere mig ud af krisen, og så næste år, så går det godt. Og så næste år, når det går lidt ringere, så siger jeg så, at jeg er bare nødt til at investere lidt mere. Jeg er nødt til at opfinde et nyt produkt, som kunderne kan købe, og så investere lidt mere, og så opfinder jeg et nyt produkt. Og når jeg så 10 år senere skal betale det her, så finder jeg ud af, at det er faktisk ikke nogle kunder, der vil købe mit produkt, og så går jeg ud med et brag. Men er det bedre, når jeg sidder her i år 1, og så siger, at jamen, jeg tør ikke at investere noget, fordi hvis jeg investerer noget, så risikerer jeg at gå ned med et rigtig stort brag om 10 år. Så er det bedre at betale det, jeg nu kan om 10 år, uden at jeg egentlig har noget indtjeningspotentiale. Og det er jo den situation, man sidder i nogle gange i virksomheden, at man tror på, at det produkt, man har næste år, det er det, der kommer til at give indtjening. Prøv at se BO. BO har det der BO Play. I weekenden, der sagde jeg, at jeg fik kaffen galt i halsen, fordi jeg sidder og laver reklamer. Og så lige pludselig så kommer jeg tror, jeg sidder og læser katalog for Elgiganten. Og så er der 3 telefoner for BO Play i Elgiganten. Og jeg siger, det gør jeg ganske simpelthen bare ikke. Så er det træt. Og så når jeg sidder og skal lure det her 5 minutter, så siger min kone til, det er altså ekspert, du sidder og læser i, det er jo ikke igen. Så er det offentligt, så har vi stadig en chance. Kender I luksusproduktet Herstal, der producerer luksuslamper? Nej, det gør jeg ikke. Fordi Herstal, de sælger bestik i Bilka, og de sælger lamper i Bilka. Herstal producerer nogle ekstreme luksuslamper. Skal jeg bare ikke købe dem, fordi hvorfor skulle man købe en lampe til 2.000 kroner, der står Herstal på, og man ikke kan se forskel på den til 189 kroner i Bilka, og så den til 2.000 kroner. Så man kan hellere købe en, hvor det er en ananas, tror jeg, den hedder en kover. Den er hyldegrim, men man ved, at den har kostet 1.500 kroner, eller 2.000 kroner, eller 5.000 kroner, eller koglen. Det eneste koglen fra PH, den kræver, det er, at de har 7 meter til loftet, så der er cirka 10 meter til hver side, når de hænger den op. Men det er en flot lampe. Men Herstal, det er jo ikke som nogen. Dengang Jylland,
de var ved at gå ned. Altså, Newman gjorde den ene, de begik ingen fejl. De bestilte tøj i Kina. Og da de så fik tøj hjem, så konstaterede de, at kvaliteten var for dårlig til at sende det ud på markedet. Og så bestilte de en ny sending i Kina, hvor kvaliteten den var i orden. Det var 8 uger at sejle tøj fra Kina til Danmark. Og når man i april konstaterer, at det løbetøj, man har til forsæsonen, det ikke dur, og så er det bare 8 uger, så er man altså over sæsonen for at se løbetøj derovre. Så nu er de havde bare ikke penge, men de har kæmpe store varer der. Hvad gør man så? De blev præmiet, hvis nu man købte 3 måneders abonnement på en form. Altså, hvem vil blive set i en løbetrøje til 895 kroner, som ligner den, man kunne få som præmie for 3 måneders abonnement på en form på en prik? Der tager Newman rigtig meget. De rigtig triatleter vil gerne købe Newman, fordi de har noget tøj til folk, der dyrker ekstremsport. Men den der bare sådan på hobbyplan, altså, det er bare sådan en lille bræste der, det kan man få gratis. Og det er jo den der, altså, hvor skal vi satse hen? Hvad er det for en type virksomhed, vi vil være? Men vi er nødt til at satse på, at vi på et eller andet tidspunkt får vendt den der hele til på, sådan at vores indtjening den er herovre, at vi kan betale på det tidspunkt. Nogen af os har meget lidt is i maven. Så har de, så bliver man det er det bedste. Der er man sikker. Det allerbedste er ligesom at spise bare købe kontant. Men ellers så det her, det er godt. Det her, den der skolestigning, der kommer på grund af skatten. Altså, vi har så et lille skattefradrag efterhånden, så betyder det ret meget. Hvis det ikke gør det, så kan vi også godt gå med til den der. Men den der, og så sats på, jeg får en indtjening om 8 år. Nej, så kan man sige, så vil jeg bare lægge penge til siden derovre. Men hvis jeg lægger penge til siden derovre, så kan vi skal tage den der. Skal der den der? Men der, hvor det er rigtigt, det er, hvis jeg nu herover, i stedet for at få dem forrentet med de der 9%, så kunne forrente dem med 5%, mens jeg lader dem til at ligge i kassen. Så ville det jo være alle tider, og ved 8 år med betaling, fordi jeg så kunne forrente dem med 15%, indtil jeg skulle betale dem tilbage. Så skulle min kalkulationsrente også være 15%. Så derfor, det er de 3 lånetyper her, vi vækster imellem. Og så den fjerde. Egenkapital. Aktiekapital. Hvis nu BO de skal bruge penge, og BO skal bruge penge, skal de så gå ud og optage stående lån? Nej, de skal ikke. Det de skal bruge penge til, det er langsigtet udvikling. Og hvis man skal bruge penge til langsigtet udvikling, så er det jo herover. Så spørger man jo aktionærerne efter, har I ikke en penge, I vil låne os på lang sigt? Aktionærerne kræver ikke andre, men aktionærerne kræver et afkast på et eller andet tidspunkt. Så derfor så er det jo de 4 finansieringsformer, vi vælger imellem i praksis. Når vi derhjemme skal bruge penge, så går vi ind og vælger et lån til det, vi skal bruge penge til. Når vi skal bygge huset om, så låner vi til det. Når vi skal købe en bil, så låner vi til det. Men så gør man jo ikke en virksomhed. I virksomheden, så sidder jeg der med et likviditetsbudget 6 måneder frem, så kan man holde, når vi kommer til juli måned, så har jeg et problem med at udbetale løn. Hvis jeg skal udbetale den løn, så skal jeg bruge nogle ekstra penge. Hvad vil være billigst for mig at optage lån der? Det vil være en af dem her, det er faktisk kun 2 måneder, jeg har behov for pengene. For når jeg kommer til august, så er der en stor kunde, der betaler. Så det er faktisk billigere for mig bare at trække på kassekreditten i stedet for at gå ind og optage et lån. Så laver jeg en likviditetsplanlægning for hele virksomheden i stedet for. Men det er de 3 lånetyper her, jeg bruger som udgangspunkt i at finde ud af, hvis jeg skal lånefinansiere, hvilken lånefinansiering vil jeg så vælge? Når du så nævner indekslån i bogen, så er du ikke med? Jo, hvis jeg er landmand, eller hvis jeg laver skibsfart, eller hvis jeg har et eller andet, hvor jeg siger, at konjunkturerne, de svinger faktisk meget. Sådan at jeg kan gå ind og sige, at jeg kunne være heldig, at mine lån de rent faktisk bliver billigere. Hvordan udvikler den danske krone sig i forhold til dollaren hen over de næste 10 år? Hvis nu jeg tror på, at den danske krone den bliver styrket i forhold til dollaren i de næste 10 år, så vil jeg gå ud og låne i dollars. Og det er sådan, indekslån er for mig lidt det samme, at man satser på, at nogle konjunkturer, nogle ydre forhold, de ændrer sig.
Og så siger jeg, fordi de ydre forhold de ændrer sig, så bliver det billigere for mig. Og der kan man sige, indekslånet, der siger jeg bare, at det vil sikre, at jeg har det samme forhold til de ydre forhold, som jeg har nu. Og derfor vil jeg indekslånet. Men de her, der vil lege med indekslån og sådan noget, vi skal på anden del køre til Aarhus. Og så skal vi tage den linje, der hedder finansiering. Og når vi tager den linje, så de der små formler, jeg står og leger med, de er rigtig vand. Der har man de rigtige formler. Og hvor man også regner igen fuldstændig præcis, hvad koster de forskellige lån. Og så når man kan det, så kan man sidde i en banks kreditafdeling og så lave gennemregningen af helt præcis, hvad koster det. Det er vi bare skal. Ja. Og vi skal kunne skelne mellem de 3 lånetyper her, og så sige, jamen hvad er det, de 3 lånetyper, de står for. Og så skal vi kunne sige, at når det er langsigtet, så er det altså egenkapital, vi satser på i stedet for. Så det er mere effektivt. Siden er gået. Næste gang, så tager vi de 2 sidste kapitler i finansieringsdelen. Plus den der lille sjove finansieringsdel, der hedder finansiering af ejerbolig. Så selvom der kun står 7, så skal vi også tage 8. Vi skal også tage 8, ja. Det er nok for meget, som vi også tage 8. Så den her finansiering af ejerbolig, det er en så kommer den igen. Tak for i aften.